so unprofessionell von den Lehrern her. Bitte! I never travel without my Vincent Slim Pad. Die Amsterdamer Brücken sind dafür viel zu. Schoon zich op, een beetje. De er meget venlige mod Western Trio, og hvis man får sådan en skør idé, som for eksempel at spille i en fin forretning, men lækker atmosfære, så siger de ja. Ja, det bliver fedt. Ja. Had a break-in in the van, so the lock in the back has been damaged, and we have lost my guitar. Yeah, we can't close the door, and we can still lock it, you know, with the electronic device. Yeah, der er ikke så meget at sige. But the lock is broken, so another thief. En pige i Utrecht, som har en guitar, men ikke har noget kabel, som måske skal låne. I mellemtiden har jeg simpelthen slået mig på espresso og bastogne kiks. Det er sådan noget, der sker, når man kommer ud i pressede situationer. Hvad så? Ja, det er sådan en Ibanez begynder guitar. Fedt nok. Sådan en Okay. Det er måske ikke det helt vilde. Nej. Er du klar? Så kiggede jeg mig omkring. Giv du længere? Det er 5 minutter i 5. Så spurgte jeg bare. Så kom jeg ind til disken 2 minutter i 5. I've been running for 15 minutes. Og så lukkede de først klokken 6. Vi er kørende med et blomster guitar herind. Det er underligt kabel. Det her, det var sådan et kabel, jeg havde til mit polske hegn. En Aria 2 Pro guitar. Fuldstændig mansion. Det var da sindssygt. Nå, fedt. De originale noder på alle numrene, og nogle af dem har jeg kun et eksemplar og sådan noget. Det er sådan helt hat og briller. Jeg kunne bare kopiere det jo, men det har jeg altid bare haft til min gigbags. Det er jo lidt åndssvagt. Så der er man det. Richmond guitar. Hvad siger du til den? Den er fin. Med gedeost på bordet. Ja. Huskoncerten tog helt af. Der var en svensker, kom ned på den lokale pub. Det var faktisk en café, sagde han. Og han sagde der, café. Åh, det passer nok lige til os. 2,5 nummer, og så tændede de spejlkuglen. Der er en, der sagde, det her, det skal pøppes op. Ja. Bang. Men der er det, vi har studeret musik, så jeg vender og stikker nok med en tyk ende, og jeg skal bare skrue helt op på 12. Der ender faktisk mere at sælge en CD og en LP. Jeg siger, hey, hvorfor sover I ikke bare her? Ja, nu er I jo spillet her, så kan I også sove. 3 sovepusser. Stemningen er vendt for fjerde gang. Ja. Nu har vi chefen, Michael Vestbro, over at stå og tisse i en busk ned i et bære. Og det er altid drugs, de spørger efter. Og der kommer vi selvfølgelig til at sige, fordi jeg har været Amsterdam, det gør vi skal ikke så meget. Det der sker, er, at man på kommando bliver sat til at pisse i en kop, så de kan teste, om man har taget stoffer. Med sådan en strømpistol. Jeg havde chokolade nok til et år, der havde jeg været efter. Så må jeg have været.